Velkommen til Navinor. Jeg hedder Torben, og jeg vil godt lige starte med i den her video her at sige tusind tak for den massive opmærksomhed, vi har fået på vores forrige video, vores introduktionsvideo til Navinor. Det er over anden forventning, den opmærksomhed, som videoen har fået både på Facebook og på vores webside. Vi er utrolig glade for at se, at der er nogen, der synes om det, vi går og laver. Jeg vil i forbindelse med den og i forlængelse af den fortælle lidt om, hvad vores planer er med det her videomedie. Fordi det er noget, vi kommer til at lave mere af. Vi har valgt at dele det op i to spor. Selvfølgelig har vi vores virksomhedsdel, som handler om C5 og Navision, hvor vi gerne vil lave nogle tips, videotips til jer, hvor at vi fortæller lidt om forskellige dagligdags problematikker, som man kan stå med. Og det kunne være sådan noget som, hvordan får vi kontoplaner, debitor, rabatgrupper og sådan ting bundet sammen inde i Navision og i C5. Så er det, kunne det være noget med at kopiere data fra et regnskab til andet, hvis man skal oprette et testregnskab, hvordan får jeg sådan en stamdata med og sådan noget. Og det andet spor, som vi godt vil følge lidt, det er det her med at starte virksomhed. Vi har jo gjort os nogle erfaringer. Jeg synes, vi gerne vil løse lidt ud af de erfaringer, som vi har gjort i forbindelse med at starte vores virksomhed. Og de processer, som man skal have for øje, når man gør det. Hvad er det for nogle ting, man skal være opmærksom på? Hvad er det for en hjælp, man kan få rundt omkring, især heroppe, hvor vi bor i Nordjylland. Der findes et massivt opbud af netværk, som man kan følge med, og hvordan er det ligesom, man bruger det her netværk her til at komme videre. Så det er ligesom den måde, vi vil strikke den her video til her sammen. Så der er alt mulig grund til at følge med på vores hjemmeside, på vores Facebook-side. Og vores hjemmeside, det er navinor.dk. Vores Facebook-side, det er facebook.com/navinor, hvor vi vil poste nogle links til vores YouTube-kanal. Og jeg håber, at I vil følge med, og I vil få glæde af det hele. Så på vegne af Navinor, tusind tak for opmærksomheden. Jeg glæder mig til at høre fra jer. Hej.